OB møder Brøndby søndag aften i Superligaen, og to hold, Mikkel, som jeg synes, jeg er alle svært at blive klog på, så det går lidt op og ned. Det gør de fleste hold i Superligaen. OB plejer meget godt at tage på Brøndby. Hvordan bliver det så denne gang, tror du? Jamen, jeg ved ikke i hvert fald OB-hold, der kommer på banen. Det ene sekund er det jo en af de bedste hold i ligaen, og det næste er måske en af de dårligste, og vi har set dem svinge rigtig meget, både fra kamp til kamp, men også undervejs i kampene, som blandt andet mod FC København sidst. Jeg vil sige, OB er nok mere ustabil end Brøndby. Brøndby er faktisk blevet ret solid, de indkasserer ikke særlig mange mål. OB har et højere topniveau, synes jeg, end Brøndby, men Brøndby er mere stabile, og det kan godt blive afgørende i sådan en kamp som den her. Hvordan vurderer oddsætterne sådan en kamp, hvor, som Mikkel siger, er et hold, der svinger som OB, og så et stabilt hold som Brøndby? Vi kan ikke blive kloge på kampen. Altså, velkommen i klubben. 2,55 på et tal, 2,75 på et total. Og i det skal så indregnes, at Brøndby jo altid har lige nogle procent mere på grund af en stor fanbase. Vi ved, at der er mange mennesker, der spiller med hjertet. Så en kamp, der på papiret er fuldstændig lige. Så også den er forvirret på et lige så højt plan som os. Så lad os prøve at se, om vi kan blive lidt klogere. Men som du siger, kamp i parken. Ja, OB kommer foran 2-1 og har egentlig mulighed for måske at komme yderligere foran, og så vinder det hele rundt i anden halvleg. Hvis vi skal starte med det gode, hvad var det, de gjorde godt i parken? Deres omstillingsspil var helt fantastisk. Nicolaj Thomsen var med afstand den bedste spiller, for dem i hvert fald. Nicolaj Jørgensen var bedre for FC København. Rasmus Jønsson er også rigtig dygtig. Så hvis de får det i gang, det her med omstillingsspil, så de to er dygtige. Og så Spal, hvis han har det med at score i stimer. Han var god. Det, jeg synes, var problemet for dem, det var, at de laver for store fejl i opspillet. De tager for mange chancer i opspillet, og så kan de smases fysisk. FC København har gjort det, Midtjylland har også gjort det i Aalborg, hvor de også maser den fysisk. Brøndby er ikke et hold, som er dygtigt til at mase hold fysisk, så det er ikke det, jeg tror, der kommer til at blive udsatsgivende. Det bliver en kamp, hvor, altså, hvis man kigger på de to hold, de ligger nummer 1 og 2 på boldbesiddelsesskalaen, så det er nogen, der rigtig gerne vil tage fat i bolden, gerne vil spille bolden op nedefra. Hvem kommer til at styre spillet? Det kan godt være dem, der kommer til at vinde den kamp her. Og tror du også, at OB vil tillade Brøndby styre spillet, når de er i Aalborg? Ja, det tror jeg godt, men det kommer også et an på, hvem der ligesom tager teten, hvem der er bedst på bolden fra starten. Jeg tror, det kunne godt gå hen og blive sådan 50-50, for begge vil gerne spille på nogenlunde samme måde. OB synes jeg er farligere på omstillinger. Brøndby har nogle andre ting, men jeg vil sige, OB giver altid chancer væk. Det har de gjort de sidste mange kampe, og det kunne godt blive udslagsgivende en mand som Pukki, som er den farligste mand for Brøndby. Kunne godt, altså jeg tror, han får chancer i den her kamp. Og Per, når du siger, at også er lige så forvirret som mange andre i forhold til sådan en kamp, så er det måske ikke et kryds-2-spil, vi skal ud og finde værdi i og finde de gode muligheder. Er der andre steder, hvor vi skal kigge ind? Nu nævner Mikkel Pukki. Altså, er der andre? Målscorespil, en kamp, der måske er låst i de første 45 minutter. Vi to kan jo så godt lide at spille det der halvlejskryds. At det er der, vi skal ud og kigge. Altså, i min bog ligger den her kamp til sådan en, som man skal sidde og beholde pengene og så bet live på den, når du ved, hvordan den her kamp kommer til at udvikle sig. Fordi på forhånd kan vi sige, at på den ene side og på den anden side, OB har ganske vist vundet de sidste to kampe mod Brøndby, når de har spillet på Aalborg Stadion. Men den sidste, det holdt jo så hårdt, det stod 0-0 indtil dybt ind i overtiden, hvor AK han scorede det her forløsende mål for OB. Så, altså, to hold, der står godt til hinanden, og med så mange ubekendte, så vil jeg nok, hvis det var mine egne penge, ville jeg nok vende det med, dels til jeg så, hvordan holdet ligesom kommer ud mod hinanden, for jeg satte noget på højkant. Og når de står godt til hinanden, som Per siger, betyder det så, at vi forhåbentlig kan få en underholdende fodboldkamp, når man sætter sig og kigger? Ja, det er i hvert fald to hold, som er begyndt at spille underholdende. Altså det her med, at Brøndby ikke har indkasseret mål, siden de spiller mod Randers, det er måske også lidt misvisende. De har faktisk, altså, der har været rigtig, rigtig mange chancer imod, og modstanderholdet kunne også have vundet nogle af de kampe. De har bare haft en fantastisk målmand dernede, som står lige så godt som Radetzky. Så det kan godt gå hen og blive en åben kamp. To hold, der vil spille fodbold, to hold, der vil frem af banen. Lad os håbe, det bliver med masser. Lad os håbe, vi får underholdningen, og der er kamp i Aalborg, og Brøndby er så på besøg. OB mod Brøndby, og så kommer vi med et spiltip i et af vores andre lille små klip, så må vi se, hvem er der rammer rigtigt, om vi kan snyde os, eller der har den helt lige hos dem.